Som bygningskonstruktør, så lærer du at forholde dig til bygningsreglementet og til lovgivningen, hvor at her på arkitektskolen, der lader vi i høj grad at sætte spørgsmålstegn ved det. Hej, jeg hedder Line Brugs, og jeg har taget en professionsbachelor som bygningskonstruktør. Og om en uge, så er jeg færdig på kandidaten Arkitekturens Teknologi på Københavns Arkitektskole. Årsagen til, at jeg valgte at blive bygningskonstruktør, jeg tror, det har altid ligget lidt i kortene. Min far er selv inden for byggebranchen, og han har altid taget os med ud på byggeplads og set det lige fra starten af. Og det har jeg synes var utroligt fascinerende. Da jeg så kom ud som bygningskonstruktør, der følte, at jeg manglede en forbindelse til de materialer og til det at mærke det, jeg byggede med. Jeg sad meget og tegnede digitalt og projekterede det digitalt, og jeg følte, at jeg manglede et nærvær med det, jeg ligesom beskæftigede mig med. Og det gjorde, at jeg tænkte, at jeg måtte videreuddanne mig. Da jeg gik på bygningskonstruktøruddannelsen, så var der nogle forskellige spørgsmål til den måde, vi bygger på, som jeg måske var lidt alene med. Men jeg har også fundet ud af, at der er en masse andre her på studiet og generelt på skolen, som stiller de samme spørgsmål. Og det har været rigtig rart at finde ud af. Jeg håber på at komme ud og fortsætte lidt min research i materialer og hvordan de forholder sig til byggeriet. Og hvordan at vi i fremtiden kan bygge klogere og mere effektivt, både i forhold til klima, men også bare i forhold til det menneskelige. Det er svært at svare på, hvor jeg er om 5 år. Vi er nye i branchen, og det er svært at vide, hvor vi kommer til at havne. Men jeg håber helt klart på, at jeg får min uddannelse her, at den slår igennem, og at jeg måske er inde omkring noget med noget transformation af den eksisterende bygningsmasse. Gør vores eksisterende arkitektur endnu bedre.